Er den død? Den løve går hen til den igen, og gør det færdigt. Det skal ikke. Der er ikke noget for mig. Tager den der. Men det kommer til at tage flere løven. Det kommer til at være flere. Men det er da med, at de ikke kan. Helvede, var det uhyggeligt. Ja, det er det. Det var godt. Det her, det synes jeg er en simulation. Nej, det synes jeg, jeg bryder mig heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det. Det er sådan, det er. Han har garanteret også fået